Den slange er rigtig syg. Den skal til dyrlægen. Kan du gøre noget ved den? Ja, det kan jeg godt. Nå, lad os se på sagerne. Hvad fejler den? Antibiotika eller det der? Hvad det nu hedder? Ja. Okay, vi sprætter den først op. Hvad laver du? Hvad laver du? Den dør jo. Mund til mund. Det er en sno, ikke? Den er ikke giftig. Nej, det er bare en kobra. Nå. Open the gate. Så. Det her Hvad laver det er du? bare en... Hvad laver du? Det her. Hvad laver du? Du dræber den jo. Nej. Er du okay? Ja. Det er doktorsyg, og du kan bare søge på det på internettet. Doktorsyg, syg doktor.